Det er Smil TV. Smil TV. Vi giver smil i din hverdag. Vi og en ny udgave af Øvens Vi er i dag kommet ind på Hotel Royale og sidder nu sammen med Huxi Bak. Og oh, hej Huxi. Hej så. Uh, Huxi, du er jo både radio, tv-vært og komiker. Hvordan blev du det? Åh, oh, det er et stort spørgsmål. Altså, øh, jeg startede på Danmarks Radio for efterhånden 17 år siden. Du gods, du gud. <laughs> øh, jamen, det er sgu i hvert fald lang tid siden. Jeg startede faktisk her i Aarhus på Journalisthøjskolen. Op på Olof Palme, ud af, hvad jeg Øh, og var det der i et års tid, så kom jeg i praktik på Danmarks Radio, og øh, lavede nogle tv-programmer derovre. Og, og øh, der hyggede jeg mig rigtig meget. Jeg synes, det var virkelig sjovt at være på Danmarks Radio over i København. Og så fik jeg en kontrakt derovre, og blev ansat, og, og så kom jeg aldrig tilbage på skolen. Så jeg sådan set ikke. Nå, du skulle se nu kommer der cola. Dem tager vi lige ind. Så skal jeg nok til der Godt Vil du have noget? Ja, tak. Så hælder jeg lige op til dig. Jeg kan sgu godt fortælle en historie, mens jeg hælder cola op til dig. Nå, men altså, jeg var på journalisthøjskolen. Og så øh, kom jeg på Danmarks Radio. Og jeg var virkelig glad for at være derovre. Øh, så det endte med, at jeg havde været på Danmarks Radio i 10 år. Og jeg startede med at lave fjernsyn. Øh, mest fordi, jeg synes, det var ret sjovt. Jeg kom blev ansat i en afdeling, der hedder underholdningsafdelingen Og lavede Stjerne for en aften, hvis I kan huske det. Det var ved at være nogle år siden. Øh, og lavede sådan nogle quiz Og alt muligt mærkeligt Og lavede sådan lidt øh, Så lavede jeg også sådan lidt komik Med Jan Gildberg Faktisk Så kom jeg over og lavede lidt radio På et tidspunkt fik jeg lov at prøve det Lavede blandt andet noget med, med Min gode ven Karin Tisted Og da jeg havde været på Danmarks Radio i 10 år Så tænkte jeg nej Nu skal jeg simpelthen prøve noget andet Nu skal jeg prøve at lave et one man show Helt alene Og så gør jeg det Og nu er jeg nået til nummer 4 one man show Og hvad jeg skal efter det Det ved jeg simpelthen ikke nu, kan, du, det. kan du leve af de ting, du laver? Det går lige. <laughs> altså, øh, ja, nej, men jeg, jeg er jo nødt til at lave sådan lidt forskelligt. Nu er jeg på turné lige nu, så nu lever jeg det. Men så sender jeg lidt radio en gang imellem, og en gang imellem laver jeg lidt fjernsyn. Og tager lidt ud og optræder sådan for, for, hvem der nu vil have det. Og så skraver jeg sådan sammen, så der kan blive til en månedsløn. Det er sgu meget fint at gøre det sådan egentlig. Der er jo mange, der har set dig i fjernsyn. Du har blandt andet også været med i Charlie's-panelet. Hvordan har det været? Jamen, det er faktisk skide sjovt at være med i Charlie-panelet. Øh, det er nogle hyggelige gamle nisser, man, <laughs> man sidder sammen med. Og øh, så er det jo meget sjovt, når folk skriver ind med alle mulige mærkelige problemer, de vil have, have hjælp til. Det er jo ikke altid, man kan hjælpe dem, men altså, man prøver så godt, man kan. Men det, det er faktisk rigtig sjovt at være med i Charlie-panelet. Der, der er nogle gode folk med der, og Michael Meyer har været en meget, meget, meget rar mand. Så det er hyggeligt. Øh, nu optræder du jo, som, også, som du selv siger, at du er jo på Voldemans show i øjeblikket, men øh, har du nogensinde prøvet at optræde for handicappede? Øh, ja, det har jeg. Altså nu for eksempel i går, var der jo, øh, der kunne jeg da se, der var der nogen i kørestolen nede foran, så der, der er sgu altid, øh, jeg synes altid, der er sådan et par stykker. Men ikke, jeg har faktisk aldrig sådan, øh, hvor det kun var handicappet. Det har jeg til gode. Men det kan vi jo finde ud af. Jeg kan da komme ud til jer og lave et eller andet. Det kan vi jo nok finde ud af. Øh, nej, nice, så det er sådan en, en blandet landhandel, når jeg optræder, synes jeg. Alle er i hvert fald velkomne. Så vil jeg sige det. Men hvad tror du så er den største forskel på at optræde for handicappede og de såkaldte normale? Jamen, ved du hvad, der tror jeg, du har fat i noget af de såkaldte normale. Fordi jeg tror ikke rigtigt, der er den store forskel. Altså, øh, om man er handicappet eller såkaldt normal. Man synes jo, noget er sjovt, noget er ikke så sjovt. Så det handler sgu bare om, om man, øh, man kommer med noget, som folk kan grine af, eller om... Øh, om, øh, om, om de synes det er kedeligt Så jeg tror ikke der er den store forskel Det kan jeg spørge dig om Altså du synes jo de samme ting er sjov som jeg synes tror jeg Jeg tror sgu ikke øh, man skal gå så meget op i Det der med hvem der er de normale mm. Det tror jeg ikke Nu fortalte du mig faktisk lige da vi sad og smus, smus lidt her ja. Inden en jul, At du faktisk ikke rigtig hedder Huxi Nej det er, det er rigtigt nok Det er en kæmpe løgnhistorie <laughs> Æh, Nej det er fordi øh, Navnet Huxi det, det fandt min morfar på inden jeg var blevet født, og øh, så gik der jo et par måneder, og så skulle jeg døbes, og min mor og far var også kommet til at kalde mig Huxie, det var ligesom det, den der lille baby der, og så, øh, så gik jeg op til præsten og sagde, nu skulle du høre, vi, vi vil gerne kalde ham her for Huxie, og så sagde præsten, det kan I simpelthen droppe det der, det er et vanvittigt navn, det får I aldrig lov til, og så skulle de ligesom finde på noget andet, og så blev det Christian, fordi de kunne ikke lige komme op med noget, og så blev det det, men de aldrig kaldte mig det. Der er aldrig nogensinde nogen, der har kaldt mig Christian. Det står på mit kørekort, men, men, alle mennesker, jeg kender, de kalder mig Husi. Hvor kommer du fra i landet? Jeg synes, du snakker lidt jysk. Det er fuldstændig rigtigt, Thomas. Jeg, jeg kommer fra... Jeg kommer fra... Jeg fødte opvokset i Aalborg. Og så har jeg faktisk... Så har, jeg boet, har, jeg boet i Aarhus i en 6-7 år, mens jeg gik i gymnasiet, blandt andet. Øh, men siden 2000 har jeg boet i København. Mm. Så jeg er lidt sådan en blandet, blandet landhandel på en eller anden måde. Men du ikke slå på det jyske helt, Nej, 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 nej. Jamen det er for sent, og det ryger aldrig af. Det er jyske, det sidder fast nu. Jeg kommer aldrig til at sådan snakke københavnsk. Det gør jeg ikke. Men uh, hvorfor har I kaldt uh, jeres nye show for Ind til benet? Jamen det jeg har jeg kaldt Ind til benet, fordi jeg synes, at nu var jeg nået til One Man Show nummer 4, så nu vil jeg prøve at ligesom skære fedtet fra og snakke om, om de sådan store emner. Øh, så vi skal snakke om klimaforandringer, flygtningekriser, og skattebetalinger og alt muligt mærkeligt. Men også, der kommer også lidt om sladerblade og små fugle og alt sådan noget. Så det er i virkeligheden for at prøve at skære fedtet fra på en eller anden måde. Men er det så at være på sådan et solo-turné? Er det sjovt, eller, eller vil du hellere optræde med andre? Jamen, altså, jeg kan rigtig godt lide begge dele, men lige nu er jeg er rigtig glad for at være alene. Nå, men der er jo sådan noget med, at man... Når man står der alene på scenen, så er det, det er mig, der bestemmer. Det er kun mig, der siger noget, der er ingen, der afbryder, og jeg må sige lige hvad jeg vil. Øh, og det er jo fedt, men så kan man sige, at hvis publikum ikke kan lide det, så er det også kun mig, der får tæskene. Så sådan hænger det sammen. Øh, så for mig er det enormt rart, at jeg kan tage afsted på sådan en tur her, og så er jeg stadig fire måneder og optræder alene. Mm. Men når jeg så kommer hjem, så trænger jeg sikkert også til at, at optræde sammen med nogen. Mm. Så det der med at kunne både det ene og det andet en gang imellem, det, det er jeg meget, meget glad for. Har du prøvet at spille skuespil også? Øh, ikke rigtigt. Ik så er vi tilbage i sådan noget skolekomedie i folkeskolen og sådan noget. Det har, det har jeg prøvet lidt. Men ellers, nej, ikke rigtigt. Og en gang imellem. Jeg lavede i sidste uge en lille sketch sammen med Jonas Spang i fjernsynet, okay. hvor vi skulle... Hvor vi skulle Ja, som faktisk endte med, at Jonas slog mig ihjel med en stor økse. Okay. Og det var heldigvis skuespil. Okay. Så, øh. men, men ellers, ej, sådan skuespil har jeg ikke rigtig gjort det i. Nej. Jeg tror sgu ikke, jeg, jeg, tror ikke, jeg er så dygtig til det, nej. egentlig. Nej det er der jo mange andre, der gør, som når de er komiker, så springer de også ud som skuespiller jo. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg kan sige det sådan her. Jeg er aldrig blevet spurgt. Nej, okay. Jeg tror, at folk de kigger på mig og tænker, nej, det kan han ikke om der. Det er mit, det er mit bedste bud. Men øhm, hvad giver det dig egentlig at komme ud og optræde for, for, publikum? giver det der noget specielt? Ja, det gør det. Der er kæmpe stor forskel på at, at sidde inde i et radiostudie, hvor man ikke kan se sit publikum. Man kan ikke se lytterne og man ved ikke rigtigt, om de synes, det er godt eller ej. Det kan man mærke sådan senere, hvis de skriver ind eller sådan noget. Men når man står helt sådan... Jeg vil lige vil sige nøgen, men du ved hvad, altså, står helt, når man står helt, nu, nu skal man optræde, og folk de sidder der, de sidder lige foran dig, og der er sådan en, de reagerer lige med det samme, hvis du siger noget sjovt, så griner de, og hvis det ikke er det sjovt, så er der også helt stille, så det giver sådan en enorm god respons, når man står og kan se sit publikum, og kan mærke sit publikum, så det er en virkelig fed fornemmelse. Og det, er det der med, hvis man kan få folk til at grine i sådan en stor sal. Det er en virkelig, virkelig rar fornemmelse. Det er nærmest ligesom at være narkoman. Det vil man have mere af på en eller anden måde. Så det, er fedt. Nu siger du, at du oprindeligt kommer fra Aalborg. Føler du dig så lidt på hjemmebane, når du er skrevet i Aarhus? Ja, det synes jeg, fordi jeg, har boet trods alt 6-7 år i Aarhus, og jeg kender en masse mennesker. Og jeg føler sådan en eller anden... Jeg synes altid, at jeg bliver taget godt imod, når jeg er i Aarhus. Folk er virkelig, virkelig søde. Vi havde en fantastisk aften i går. Og det tror jeg også, vi får i aften. Det, det plejer, vi her i plejer vi at have i Musikhuset. Der plejer at være virkelig god stemning. Så jo jo, der er sådan noget med jydedrengen, der kommer hjem. Det er der. Øh, tror du så, at der er noget af dine tidligere kollegaer og venner, som kunne finde på at komme og se dig, når du nu optræder her i Jylland? Jamen det ved jeg da ja. Nogle af dem, de skriver jo. Nogle de skriver også, fordi de vil have en gratis billet. <laughs> men øh, men øh, jamen, jeg ved, der kommer nogen. Der var nogen i går, der kommer også nogen i aften. Så det er altid hyggeligt at, at, at komme, komme tilbage og se nogle gamle venner. Det er der. Men øh, husk, hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Ja, hvad laver jeg i min fritid? Jamen, jeg har, jeg har lidt fritid. Øh, jamen altså, jeg har jo fået en kæreste for nylig. Så meget af min fritid, den går jo med lige at gå og kysse lidt på hende og holde hende lidt i hånden. De skal jo, jo passe sådan nogen, for fanden. Så, øh, så det bruger jeg lidt tid på. Og ellers så... Øh, Jamen, i virkeligheden har jeg nok ikke så meget fritid. Jeg, har, jeg har, så har jeg en lillebror, som jeg ser en del. Øh, vi får drukket en masse kaffe og snakket om op og ned af stolper. Og så kan, jeg, så kan jeg jo godt lide at spille guitar. Så sidder jeg tit, når jeg kommer hjem, så lige sidde og falde lidt ned og klemper på en guitar. Det, det, bruger jeg meget tid på også. Har du så også en guitar med i showet? Jeg har nemlig også en guitar med i showet. Og for at det ikke skal være løgn, så har jeg faktisk også en banjo med. Ja, så er jeg advaret, hvis I skal se det. Ja, der, der, er faktisk også nogle... Der jeg spiller faktisk syv sange i showet. Okay. Syv små sange, jeg selv har skrevet. Okay. Så ja, ja. Fint skal det være. Ja, ja, det var det sige. Ja, ja. Det er godt nok. Men så her er her til sidst. Hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig, Åh, oh, uh, ja. hvad ville jeg så ønske mig? Øh... Uh... Den er svær. Ja, den er svær. Det er et kæmpe stort spørgsmål. Jamen, man burde jo sige fred i verden, eller sådan et eller andet, ikke? Eller, øh, Men altså, jeg ved det ikke rigtigt. Øh, hvis jeg må, må, så må jeg svare så lidt. Jeg ved godt, at det, det, er unfair over for alle mulige andre. Så jeg vil sige, fred i verden, det ville være dejligt. Men, men i virkeligheden, øh, sådan, men sådan helt personligt, så håber jeg i virkeligheden bare, at øh, hvis, man kan få lov at, hvis man kan få lov at, at blive ved med at være glad for det, man laver, og holde sig nogenlunde sund og rask, så er jeg glad. Så, så, behøver jeg sådan set ikke mere. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at lige stille ja, op. Hvad, det har været en fornøjelse. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.